Det løfte holdt heller ikke stik. Det er jo ikke korrekt. Ingen svar. Jeg er rigtig tilfreds med, det er, at vi har taget fast. De her debatter, det er jo, hvornår højdepunkterne ikke stiger sammen med de ordentlige lønninger. Det arbejde, som den er blevet pålagt at lave. Uden arbejdskraft, at der er veje at køre på osv. Det har man det. Afgreningskammer. Jeg bliver lidt utryg og tænker, det er jeg ikke sikker på, jeg har lyst til at blive nye om. Så er mødet åbent. I Viborg kendte de ham, men så var det også ved at være sagt, fordi i resten af landet var der næppe særlig mange, der havde hørt om den mand, der pludselig, han er sagt, næsten ud af intetheden dukkede op som ny leder for et af de mest traditionsrige og ældste partier her i landet. Velkommen til, Søren Pape. Det var dig, der om ikke dukkede op. Tak. Det var dig, der om ikke dukkede op fra intetheden. Så i hvert fald fra Viborg, hvor du jo så var bare lidt kendt. Men som landspolitiker var der ikke mange, der havde hørt om dig. Tillykke med posten som partiformand hos Det Konservative Folkeparti. Jeg tror ikke, du vil tage mig det ilde op, hvis jeg konstaterer, at det er noget af en opgave, du har fået. Det vil jeg ikke tage dig ilde op. Nej. Det er en kæmpe, kæmpe opgave. Og jeg må være ærlig at sige, at mit parti har jo oplevet, med to enkelte undtagelser, stort set at opleve en fast tilbagegang de sidste 30 år ved folketingsvalgene. Så vi er presset, vi er Folketingets mindste parti, og så kan man sige, hvorfor i alverden, når man nu har det godt i Viborg og borgmester der. Og det er et rigtig godt spørgsmål, jeg kan jo nærmest gå hjem nu. Ja, og jamen det er, fordi jeg har fået spørgsmål mange gange, de, også lokalt, hvor folk siger, hvordan kunne du finde på det? Og det er jo ikke, fordi jeg var ked af at være borgmester. Jeg elskede at være borgmester. Det er et fantastisk job. Det er et fantastisk job. Du er tæt på borgerne. Du er tæt på lokalsamfundet. Men omvendt, når det parti, som jeg nu har tilhørt, siden jeg var 15 år gammel, siger, vi har brug for, at du gør det her, så skal der alligevel noget til at sige, det vil jeg ikke. Altså, det er jo ikke et job, jeg har søgt. Altså, jeg er blevet spurgt, om jeg ville, og det tænkte jeg noget over. For at være helt ærlig, fordi det er jo en kæmpe opgave. Nu vil jeg jo nødt til at fornærme dig, men siger det ikke også et eller andet om omfanget af partiets problemer, at de må over til Viborg, prikke en mand på skulderen, der ikke har haft kinamands chance for os egentlig at sætte sig ind i, hvad der foregår i dansk politik, i hvert fald aldrig har haft berøring med det. Altså, siger det ikke noget om altså, du må ikke tage mig det fornærmeligt op, siger det ikke noget om talentmassen hos Det Konservative Folkeparti, man er nødt til at tage en mand, der ikke engang er medlem af Folketinget? Når du kommer ned på 8 mandater, du går tilbage, så er det de mennesker, folk kender i forvejen, der bliver valgt. Den store talentmasse, vi faktisk, vil jeg påstå, har, for vi kører nogle talentprogrammer, som andre partier dog anerkender os for, og andre sådan. Men det er jo svært. De skal vælges. Mm. Og det er jo tit de kendte, der bliver valgt. Og så er det, du ikke får generationsskiftet, så er du ikke får fornyelsen. Og det rammer selvfølgelig et parti, der står i den situation. Så er du ret i, at det er noget usædvanligt. Ja, det er meget usædvanligt, at man går ud fra Christiansborg. Ja, og det skal du næsten spørge alle andre end mig om, fordi det er jo ikke en idé, jeg har fået. Altså, det er jo noget, man siger, vi har en udfordring, der skal noget nyt til. Sådan tror jeg, man stod i situationen og sagde, nu skal vi simpelthen gøre noget helt andet, for vi skal prøve at vende kurven. Og så er det, man kigger på mig og siger, det er godt sket, jeg ikke har været i landspolitik. Jeg har trods alt været i det lokalpolitiske i små 13 år, og Viborg Kommune er en af landets største kommuner, og så har jeg siddet i KL's bestyrelse og har haft kontakt. Altså, jeg har været i politik mange år. Jeg har ikke været på Christiansborg, nej. Men der findes jo også politikere, som kan begå sig, som ikke nødvendigvis har levet hele sit liv der. Jeg har hørt, at, og nu kan du af- eller bekræfte forlydnet, altså, jeg har hørt, at du kom med på et afbud, at det egentlig skulle have været Siler ude for Høje Tostrup, der skulle have haft posten, og han så i 11. time sagde nej tak, og så skulle de skynde sig at finde en anden. Der går mange rygter, og jeg har jo været med i samtale om det, fordi som sagt, Lars Barfod, for lige grunds skyld, den tidligere formand, ringede jo til mig i juni efter folkemødet på Bornholm og sagde, hvad hvis nu, vil du så? Så han var allerede der klar over, at det var ved at lage mod enden for hans vedkommende? Jamen, jeg tror, han har gjort sådan en overvejelse om, hvornår et eventuelt skifte skulle være, et generationsskifte, en ny tid, hvornår skulle det være. Og så er det jo sådan i et parti, når sådan noget begynder at rumle, altså det eneste sted, hvor hemmeligheder ikke bliver holdt, det er i hvert fald, altså i politik, der snakker alle. Det vi mangler har levet godt af. Ja, det er det. Og der tror jeg, at så kommer der forskellige folk på banen. Og altså havde nu kommet en og sagt, jamen Michael, det skal være dig.
ja, så har jeg stået bag ham, og havde været den tredje, havde jeg stået bag ham eller hende. Jeg synes, med al respekt, du snakker en lille smule udenom. Lad os prøve at blive lidt konkrete her. Var det sådan, at Michael Ziegler ude for Høje Taastrup fik tilbuddet før dig og sagde nej, og turen så kom til dig? Nej, sådan foregår det ikke. Oh, okay. Men det bliver talt om det. Så jeg tror, han var nævnt, der var flere, der var nævnt i loopet. Mm. Hvordan det så foregår, det har, du skulle jo tænke på, det har jeg jo ikke siddet med. Nej, nej. Det er jo ikke mig, der har siddet og sagt, nu skal vi have en ny formand, jeg synes, det skal være mig. Der er nogen, der er kommet til mig og sagt, vi har en situation, vi synes, det skal være dig. Lars ringer til mig og spørger, var det ikke noget? Lad mig så spørge på en anden måde. Hvor lang tid går der, for du første gang får den opregning fra Lars Barfod om, kunne du tænke dig at blive formand hos de konservative, til det så bliver meldt offentligt ud? Jamen, den får jeg jo den, så vidt jeg husker, 14. juni. Og var det ikke 7. august? 6. august om aftenen, det kom frem. Så er det kørt, men jeg har hugget jo ikke til første gang. Altså, det var ikke sådan, jeg sagde yes. Jeg skulle tænke over det, fordi jeg synes, det her, der kan man også se efterfølgende, ens liv bliver jo om noget forandret, når man siger ja til sådan noget her. Har det ikke været klogere, bare altså, sådan som de konservatives aktier står og PT, bare blive ved med at være bykonger over i det midtjyske? Jo, men nogle gange, så skal man jo påtage sig en ny opgave, fordi det er spændende, og fordi et eller andet sted, helt inde i min sjæl, der brænder jeg jo for, at det her parti skal klare sig godt. Og jeg tror på projektet, og jeg tror det, og jeg ved godt, det kommer til at tage tid, men jeg tror på det, og jeg kan simpelthen ikke se på, at mit parti lider, og jeg vil gøre alt for, at vi kommer op igen. Og så siger man ja til sådan en udfordring. Det er jo ikke rationelt, sådan noget her. Det er jo følelser. Smådumt i virkeligheden. Hvad siger du? Det er lidt smådumt, fornemmer jeg. det er der sikkert nogen, der vil synes. Ja. Nej, men man kan sige, det var jo, igen det der med, at det var trygt og godt at være borgmester. Du sidder for bordenden, du er chefen for det hele, det er man jo lidt i det job. Ja. Ind på Christiansborg, hvor der er 8 partier, der skal kæmpe med hinanden, og vi er det mindste. Men det er jo fordi, jeg mener, det er vigtigt for Danmark at have et stærkt konservativt parti. Du er selv lidt inde på det. Altså, det er en usædvanlig baggrund at være, gå rundt på Christiansborg, som, du har du fået kontor på Christiansborg, ja. som partiform, men du må ikke være med, når de stemmer, du er ikke med nede i Folketingssalen, du Nej. Er faktisk lidt en fremmed fugl derinde. Hvordan påvirker det dit arbejde i det daglige, at du ikke rigtig har den tætte adgang til det, som de andre partiformænd har? Umådeligt lidt, faktisk. Altså, nu har vi jo lige lavet en aftale om, at vi skal til en folkeafstemning om retsforbeholdet. Der sidder jeg jo i den kreds, hvor statsministeren og forhandler det på mit partis vegne. Altså, jeg kan jo være med til alt på nær det at gå i salen. Og jeg tror, at det med at gå i salen, ja, det kan fylde nogle gange, og nogle gange kommer der et lille klip fra det i tv, og nogle journalister skriver lidt om det. Men det er jo ikke der politik udvikles. Det er jo ikke der aftaler laves. Det er jo ikke i folketingssalen. Så jeg føler ikke, det er et stort problem, at jeg så gerne vil derned og være, fordi der er nogle spørgetime til statsministeren, der er nogle debatter, jeg selvfølgelig gerne vil være en del af. Men det må jeg så vente med til efter folketingsvalget. Men er du overhovedet sikker på at komme i folketinget efter folketingsvalget? Jeg spørger, fordi men det kan virke som et uforskammet spørgsmål, men som meningsmålingerne ser ud, PT, så er det vel langt fra sikkert, Søren Pape, at du kommer i folketinget? Jamen, der er ikke noget her, der er sikkert i den her verden, udover vi skal herfra igen. Nej. Men jeg har det sådan, at jeg føler mig stærkt overbevist om, at jeg bliver valgt til Folketinget. Fordi det område, jeg har valgt at stille op i Vestjyllands storkreds, det er altså der, jeg har været borgmester. Det er der, jeg har ageret alle år i lokalpolitik. Det er der, flest kender mig. Og jeg tror også på, at der er mange midt- og vestjyder, der tænker, det er vel ikke helt skidt, at vi på vores egen har en leder af et parti i Folketinget. Så det kan godt ske, at i 2011 havde det mandat faldet som nummer 9 eller 10, men i mandaterne rykker sig jo, valgmatematikken rykker sig, så det kan jo være, at det bliver nummer 6 eller 7. Men siger det ikke noget om partiets monstrøse krise, at vi sidder her sådan uden at blive betragtet som indlæggelsesmoden og skal tale om, hvorvidt det overhovedet er sandsynligt, at du kommer i Folketinget? Jamen, jeg mener heller ikke, det er... Altså, jeg mener, det er en italesat diskussion, fordi den er sjov at diskutere. Jeg mener ikke... Jeg føler mig stærkt overbevist om, at jeg bliver valgt til Folketinget. Kan man sige det på den måde, at når man overtager et parti, der er så meget i knæ som det konservative Folkeparti, så er der den positive side ved det, at det kun kan gå en vej, nemlig op? Jamen, den bruger jeg ikke, den der, fordi jeg har også hørt det. Og det er fordi, der er mange i mit kære parti, som har en selvforståelse af, at vi er meget større, end vi egentlig er. Fordi det ligger så dybt i vores hjerter. Vi husker Schlüters regeringstid og
de 42 mandater i 84 og alt det der. Det var så det, at Poul Schlüter sagde, så mange konservative er der slet ikke. Præcis. Og det tror jeg, han er ret i. Ja. Og jeg vil også sige, så få konservative, som der nu er der slet ikke. Så vi befinder os et eller andet sted lige midt imellem, eller hvad? Men grunden til, at jeg ikke siger det, fordi det der med, hvis man siger, nu kan det ikke gå værre, nu kun gå en vej, det er jo en sovepude, og det er forkert. Fordi når folk siger til mig, det kan ikke gå værre, jeg siger, jo, det kan lige præcis gå 4,9% værre, end det gjorde ved sidste valg. Og så har vi 0. Men jeg tror da på, at det går bedre, men vi skal bare være ydmyge. Vi skal ikke gå og sige, det er jo vælgerne, der har misforstået noget. Nej, vælgerne misforstår aldrig noget. Når et parti ikke klarer sig godt, så er det fordi, man ikke er dygtig nok. Og det må vi så se at blive. Men hvornår skal vi se Søren Pape-effekten? Altså, nu har du været der nogle måneder, måske flere måneder endda. Og det går i hvert fald ikke opad, og hvis vi skal være lidt ærlige, så går det måske mere ned, end det går op. Ja, det er, hvad sammenligner du med? Altså, for et år siden havde vi 3% i målingerne. Vi ligger omkring plus minus valgresultatet. Ja, som ikke var sandt betydende alt for prangende. Og der ser jeg frem til en folketingsvalgkamp, vi går i gang med nu her, så tror jeg, vi løfter det. Jamen det der med effekten, det er jo ikke noget, jeg har fundet på. Det er jo fordi, vi lever i en tid, hvor nyheder om morgenen er gammel om eftermiddagen. Så efter 5 måneder, så er der ingen, der kan forstå, at de der meningsmålinger, de ikke er fuldstændig banket i vejret. Selvfølgelig er det ikke det. De fleste danskere, de læser måske en avis. De ser måske en nyhedsudsendelse. De har travlt nok med at passe deres arbejde og køre deres børn til sport og hvad det ellers er. Så det tager jo tid, inden man finder ud af, når de har skiftet leder, hvad står han egentlig for? Hvad er projektet? Det tager tid. Men har I den tid? Jeg mener, vi kan jo have valget i morgen. Ja, men jeg tror på, at vi får ført en ganske udmærket kampagne, der fortæller danskerne, hvad vi vil, når nu bliver folketingsvalg. Og så håber jeg, at det kan være trædestenen til at knække kurven, få en lille fremgang. Der kommer mange nye ind næste gang, for der er mange, der stopper. Og så kan det være trædestenen til, at vi om 3-4 år kan få et stærkere valg. Søren Pape, hvorfor tror du, de ringede til dig, eller hvorfor tror du, Lars Barfod ringede til dig? Ja, det skal du spørge dem om. Så kan jeg spørge på en anden måde. Hvad kan du tilføre et kriseramt konservativt Folkeparti? Jeg håber, jeg kan tilføre partiet noget sådan noget... Hvad skal man sige, direkte tale lige ud af landevejen i øjenhøjde med folk. Altså, det er vel det, der kendetegner meget den kommunale verden, jeg kommer fra. At jeg har sagt, at jeg vil være partiformand, som jeg har været borgmester. Ud og møde folk, ud og møde organisationer, virksomheder, skoler. Ud og snakke med folk. Simpelthen være i øjenhøjde. Og så tror jeg, det handler om at være en tydelig og klar kommunikation. Det løser det ikke alene. Kommunikation er jo bare et middel til at opnå et mål. Man skal have noget at kommunikere. Man skal have noget at kommunikere. Og det er også derfor, jeg har fra starten af sagt, nu er vi simpelthen nødt til at være mere fokuseret. Det her med at være et parti, sådan et catch-all-parti, der skal, vi skal selvfølgelig kunne diskutere alt, men det her med, at man skal slå sig op på alting, det kan et parti som vores ikke. Vi er nødt til at starte et sted og have nogle fokusområder. Vi så bare banker på igen og igen og igen. Og så må det løfte os, og så må vi arbejde videre derfra. Altså, når man sådan ser tilbage i årene, hvor de konservative har haft visse sådan vælgermæssige udfordringer, så kan det i hvert fald forekomme en, at skiftende partiledere så nærmest har scannet efter, hvor kunne man gå ind og melde noget ud. Så var man det klassiske borgerlige parti, så var man Gud, Konger og Fædrelandpartiet, og så var der en periode, hvor Line Espersen mente, at nu var det de offentligt ansatte politibetjenten og sygeplejerskerne, man skulle tjekkes. Det har sådan lidt, ret mig, haft karakter af, hvor har vi det ledige standpunkt. Kan du forstå, at man har kunnet få det indtryk, når man har jagtet dit parti? Ja, det kan jeg godt forstå. Og hvordan vil du ændre på det? Jamen, det vil jeg ændre på ved, at jeg på mit pressemøde sagde, at der er 3 ting, vi særligt vil arbejde for. Selvfølgelig vil vi diskutere alt. Der er 3 ting, sagde det ved landsrådstale. Altså, og nogen vil sige, at det er konservativ klassik, men det gør heller ikke noget. Det er også det, vores vælgere gerne skulle være. Det er jo, at folk skal beholde nogle flere af deres egen penge selv. Altså, at vi skal tale om mindre skat, kunne man også sige. Men det er, fordi det er værdipolitik for mig. Skattepolitik er ikke noget teknisk, økonomisk. Det er værdipolitik. At du går på arbejde hver eneste dag, og skal have lov til at beholde nogle flere af dine egne penge selv. At det kan være et kontroversielt synspunkt. Det siger noget om... Må jeg ikke bare lige... Du havde 3 punkter. Ja. Nu stopper vi lige ved punkt 1 der. Ja. Man skal betale mindre i skat. Ja. Findes der én eneste konservativ leder gennem de sidste 30 år, der ikke har haft det budskab? Nej, det tror jeg ikke. Men spørgsmålet er det så? Where's the beef? Men spørgsmålet er, om man ud over det også har 10 andre ting, man vil fortælle. Problemet har jo været, og det er fordi vi konservative så gerne vil give hele fortællingen om, hvorfor et samfund vi vil have. Problemet er bare, at inden vi er færdige med den fortælling, der er kameraerne slukket. Mm-hmm. Og derfor skal vi være meget klar på
på nogle punkter, så alle folk ved, hvad det er for en pakke, de får, i hvert fald med os. Og derfor siger jeg, at det er vigtigt. Altså skatten vil jeg holde fast i, fordi for mig er det værdipolitisk vigtigt. Det er hammerende vigtigt, at man ved, at man skal have lov at beholde nogle flere af sine egne penge selv. Men jeg siger det jo ikke på grund af et eller andet økonomisk argument. Det nye er vel også, at jeg bruger det som et værdipolitisk argument, fordi jeg synes faktisk, det er rigtig vigtigt. Fordi jeg synes, det er grotesk, at man bliver flået. At man så skal høre på, så fjerner vi topskatten. Det er bankdirektøren, det er alle de rige. Så siger jeg bare, at det er en lykkelig situation, hvis vi har 500.000 rige mennesker i Danmark. Fordi så mange betaler topskat. Og det synes jeg ikke er fair. Jeg synes ikke, det er fair. Og derfor tager jeg fat i den på den måde, jeg gør. Og så har vi sagt punkt 2. Det handler om tryghed med fokus på indbrudskriminaliteten. Danmark er det land i EU, hvor der begås næstflest indbrud. Hver 5 indbrud i timen, 24 timer i døgnet, 365 dage om året. Det handler ikke for mig om, at den fladskærm eller lampe, du har hængende, at den bliver snuppet af nogle 20 herhjemmefra, eller en østeuropæisk bande, der lige tager en villavej. Det er ikke det, der er vigtigt. Det, der er vigtigt, det er, at du kommer hjem til et hjem, hvor der er andre, der har tilladt sig at træde ind over din grænse. Noget af det mest heldige, vi har, det er dog vores hjem. Og det skal der simpelthen bare sætte særlig hårdt ind over for. Og det er, retspolitik er jo, har jo altid været en konservativ sag, men derfor har vi valgt at sige den her, og sæt den på indbrudsdelen, for det gør mennesker utrygge, og det sætter sig på sjælen. Og den, så lad os få den tredje. Den tredje ting, det er på skoleområdet. Vi er jo med i en ny skolereform. Vi har selv stemt for den. Vi har jo en del af den, vi ikke er med i. Det er de tvungne lektiecaféer. Og så er der nogen, der siger, ej, kan I virkelig mene seriøst, at det er en stor sag, de tvungne lektiecaféer? Ja, af flere grunde. Det handler om, at politibetjenten, sygeplejersken, produktionsmedarbejderen på aftenhold, med de tvungne lektiecaféer, den længde skoledagen får, der betyder det, at nogle af de mennesker ikke kan få lov at se deres børn, inden de skal på arbejde. Det får også den konsekvens, at de melder fra til fritidsaktiviteter. Og jeg mener altså, at børn, de har, unge mennesker har godt af at have et fritidsliv. Og så får det også den konsekvens, at der er nogle unge mennesker, der bare får mere af det samme. Altså hvis skolen er hård, og dagen er lang, hvis du så oven i det skal tvinges ind i en lektiecafé, hvor du så kan sidde der og lave ballade, fordi hvis du hader det i forvejen. Altså hvis der er noget, du virkelig ikke kan lide, så er opskriften sjældent rigtig bare at give mere af det samme. Jeg har jo selv undervist og været på, jeg har været lærer, så jeg kan lige se, hvilket scenarie der venter der. Altså sådan, hvis du tager hjem på min hjemegn, ikke sådan knægt i 9. klasse. Han har godt af, når han er færdig med skolen, at komme ud til sit fritidsjob. Efter sit fritidsjob tjene nogle penge, for unge mennesker har brug for nogle penge. Ud af det, marked knalder den, hvad det er. Jeg ved godt, man ikke er 16 år, når man går i 9. klasse, men i mit postnummer, der har man altså en knalder alligevel. Men det må man jo ikke. Jeg troede, det var noget med lov og orden. Jo, men jeg kan jo ikke bestemme, hvad unge mennesker de har. Men det er bare virkeligheden. Og så skal de hjem og stadigvæk lave nogle lektier. Der er jo den der misforståelse med, at så har man ingen lektier for en lektiecafé. Selvfølgelig har man det. Det kan man ikke nå at lave. Så det handler om familiernes frihed. Det handler om børn og unge menneskers frihed, at en folkeskolereform skal ikke bare være en lang eftersidning. Så det er tre ting, som er værdipolitiske. Og det er det, der synes, der er vigtigt så, for mig. Altså, det konservative Folkeparti er mod topskat, mod indbrudstyve og mod lektiecaféer. Det er pakken. Det er tre hovedområder, som du nu så flot udfolder på den måde. Men det stod vel rimelig klart, Maja. Ja. Men med den værdipolitiske tilgang, vi har, så har jeg vel lavet en overlægger på det, som simpelthen handler om hele kampen mod System Danmark, som jeg også i men nu prøver jeg lige at holde lidt fast i det der med skatten. Mm. Fordi med al respekt, så er det jo et budskab, vi har hørt fra de konservative i mange år. Årtier, havde jeg nær sagt. Og I har jo haft chancen. På et tidspunkt sad I regering. Mm. Op gennem nullerne, først med Anders Fogh og så Lars Løkke Rasmussen. Ja. Og det forekommer mig, at dengang hørte jeg også sangen, og jeg tror også, du vil give mig ret i, at når så budskabet blev fremført på de indre linjer i regeringen af skiftende konservative formand, så var budskabet, i hvert fald fra Anders Fogh Rasmussen, at I var fuldstændig og aldeles politisk tonedøve. I måtte have slugt søm. Mm. Det kunne overhovedet ikke være noget, som det havde ikke gang på jord. Nej. Vi får vel bare et da capo af det? To ting. Først, jeg imødekommer dig lige om lidt, men først vil jeg sige, at det lykkedes jo op i nulleren, trods alt, at få gjort noget ved skatten. At det ikke var nok, og der så også var en række afgifter, der steg osv., det er en anden diskussion. Jeg
er helt med på, og mener også, at starten af 0'erne, eller den del, hvor Anders Fogh Rasmussen var statsminister, hvor vores økonomi bare bullerede derudad, hvor der var vækst gang i hjulene, der burde en borgerlig regering, og der burde vi også som konservative, have slået bremsen i for væksten i den offentlige sektor. Og have hvad skal man sige, holdt på pengene, så vi havde været endnu mere velpolstret samfund. Jeg synes, det må vi tage på os, at der lod vi det køre, der lod vi det gå, det gik for langt. Vi havde en offentlig sektor, der bare voksede, og det er ikke godt, fordi hvad er det, vi står og slås med i dag? Altså det, man står og skiller nuværende regering ud for, at der reelt set har været minusvækst, og der er færre ansatte osv., jamen, det er jo ganske enkelt bare nødvendigt. Og der skulle vi jo selvfølgelig som konservativ parti have sagt, den går ikke. Jeg skal bare lige forstå det. Det, du i virkeligheden siger, er, at den socialdemokratisk ledede regering, vi har nu, fører en bedre økonomisk politik end den borgerlige ledede regering, som vi selv var en del af i nullerne. Nej, det sagde jeg sagt susme ikke. Jeg siger, at udfordringen har jo været for den regering, at vi har en anden økonomiske forhold nu. Der er jo så også nogle reformer, som den tidligere regering får lavet under Løkke Rasmussen, og Barfod her, hvor man fik lavet noget, tilbagetrækningsreformen for eksempel, som jo var hamrende vigtig. Mange af de her reformer, der blev lavet i nullerne, der er kørt videre nu, har jo nogle positive økonomiske konsekvenser. Du får mig ikke til at sige, at den nuværende regering fører en god økonomisk politik, fordi den finanslov, der lige er vedtaget, den hænger jo sammen med melklister og tape. Men så lad os sige det på en anden måde. Den regering, vi har nu, fører en politik, der under Fogh Rasmussen ville blive betragtet som for borgerlig. Er det ikke rigtigt? Jo, for det er den simpelthen, i hvert fald på de offentlige udgifter, for det er den simpelthen nødt til. Og så har den jo en dødansvarlig opposition, der gerne vil det også. Mm-hmm. Det er jo forskellen. Altså, den regering nu, der siger, at vi ikke har råd til det, og de er ansvarlige. Jeg husker bare stadigvæk ekkoet af, når vi andre, selvom økonomien bare bullerede derudad, så stod de jo op på færre løsning, og den offentlige sektor blødte, og jeg ved ikke, hvad det var for noget sludder, de stod og sagde. Og det er det hele taget. Jeg synes, det viser bare, hvad er for samfund, vi har fået skabt efterhånden. Der er kun én løsning altid, og det er sende en tjek. En løsning, det er at gøre den offentlige sektor endnu større. Verdens største offentlige sektor skal være endnu større. Så tænker jeg, så må det jo betyde, at resten af verden, de har det her pommeren til. Fordi hvis vi har det dårligt, så må resten af verden så også. Så skal du forklare mig en ting, Søren Pape. Nu ved jeg godt, at du ikke selv var med på landspolitisk niveau dengang. Ja. Men hvis du sådan skal give dit bud på, hvordan i himmels navn kunne det så lade sig gøre, at en borgerlig ledet regering, statsminister Anders Fogh Rasmussen, kan føre en politik, der er så meget i modstrid med de konservative værdier, du legner op der, og man så samtidig kunne se, at det konservative Folkeparti bare blev siddende i den regering. Hvad skete der? Det tror jeg også, der har været mange drøftelser af. Hvad skulle man gøre i den sammenhæng. Jeg tror også, det handler om, at det du trods alt må siges at have, når du sidder i regering, du har trods alt også et eller andet sted en tættere indflydelse på det daglige, den daglige drift. Og jeg tror også, det handler om, hvad er det for en politik, det var muligt at føre for den regering. Der skal jo stadig være et flertal til en økonomisk politik, der skal føres. Og det er, der kan man sige, skulle vi have været hårdere, skulle vi have gået ud af regeringen, og det kan man have mange tanker om. Hvad synes du? Jamen, det giver jo ikke nogen mening. Det synes jeg da nok. Ja, ja. Men jeg forstår jo godt, fordi det er det samme, når man taler regeringsdeltagelse. Jeg forstår godt, at man er i en regering, for det giver indflydelse. Mm-hmm. Men altså, vi er alle sammen kloge, når vi kigger i bagspejlet. Og så kunne man måske have spurgt sig selv, skulle vi have været hårdere, skulle vi have sagt, jamen det er fint nok. Hvis den her økonomiske politik, der skal føres, så er vi ikke med længere. Det er bare let at sige i dag, for det er også svært, når økonomien bare buller derudad. Når der er penge nok, når der er råd til det hele, så er det også sin sag at trække bremsen i. Det er også en stor opgave at forklare vælgerbefolkningen i sådan en situation. Men det giver vel dig som relativt nybagt konservativ formand en mulighed for at lære af fortiden, når du nu måske inden for nogle måneder kan komme til at stå i en situation, hvor du skal sige skal ikke i forhold til at gå med i en regering. Altså, hvad tænker du der? Jeg tænker, at for et parti som det konservative Folkeparti, der er snart 100 år gammel, der er det naturligt at være med i en regering og tage ansvar. Men det skal vi jo kun gøre, hvis vælgerne vil have os til det. Det vil sige, at vi bliver styrket. Og allervigtigst, at det regeringsgrundlag, der skal laves, at det er noget, vi kan se os selv i. Altså,
Skal der være, lad mig så spørge på en anden måde. Lad os blive konkrete. Ja. Skal der i en kommende borgerlig regerings grundlag, nedskrevne grundlag, være en passus om nedsættelse af topskatten, for at det konservative folkeparti kan gå med? Men den der slags spørgsmål har jeg fået før, og jeg kommer ikke til at svare på noget af det, fordi det er noget af det, vi diskuterer internt, hvad vi går til en forhandling med. Men hør nu her, der er altså en hel række vælgere derude, ja, der om x antal måneder skal ud og sætte et kryds. Ja. Det kunne måske være en fornuftig varedeklaration at give et parti og på forhånd at sige, I skal bare vide, at hvis I stemmer og sætter kryds for os, så kan I forvente, at vi vil kæmpe den kamp sådan, ja, og sådan. Men det, der synes, der er vigtigt, det vælgerne har krav på at vide, det er lige præcis det der. Det er lige præcis, hvad er det, vi står for? Hvad er det, vi vil? Og derfor synes jeg, det er vigtigt, at hver parti lægger frem, hvad de vil. Når vi så har gjort valget op og skal overveje, skal der laves en regering, så går vi selvfølgelig ind i et forhandlingslokale. Og det vil være rigtig uklogt, tror jeg, hvis jeg sidder her og siger, nu skal du jo høre, hvad vi så går ind og siger der. Det bliver sådan en forhandling, og så må vi gå op med os selv. Er der konservative sager nok i det regeringsgrundlag til, at vi kan se os selv i en regering, eller skal vi være støtteparti? Men tror du ikke, sporene skræmmer lidt fra den der periode under Fogh, som du lige selv beskrev som værende, måske ikke de konservatives fineste arver? Tror du ikke, sporene skræmmer derude hos vælgerne, så de tænker, jamen, de har alle deres rigtige budskaber, men når det kommer til stykket, så falder de til patten? Jamen, det er jo derfor, jeg fra dag 1 har sagt, at jeg blev spurgt om regeringen til, hvis du havde, tidligere ville du opleve konservative parti, der sagt, at vi skal have en VK-regering, no matter what. Mm-hmm. Ikke? Nu er vi i en situation, hvor jeg siger, jamen vi skal i regering, hvis vi får et regeringsgrundlag, hvor vi kan se os selv, hvor vælgerne tydeligt kan se, det og det punkt, det er det, de konservative har fået. Det synes jeg er vigtigt, for jeg skal også forsvare både over for mig selv og min moral, over for et parti, over for vælgerne, hvorfor vi sidder i en regering. Og jeg har det sådan, min største ambition her i verden, det er ikke til at sidde på bagsædet af en bil, der lugter af ny læder. Altså det betyder ikke, så vigtigt er det ikke for mig. Det vigtige, det er faktisk, hvad det er for Danmark, vi får. Altså jeg har prøvet at være borgmester. Om jeg skal prøve at være minister, det kommer sandelig an på, hvad det er for en politik, der skal føres. Men lad os lige prøve at se på styrkeforholdet internt i den blå blok, som den ser ud nu. Jeg ved godt, at der kan ske nogle ting, det kan blive rykket i plus minus, men alt andet lige, så er billedet jo det, at I er lillebror. Venstre bliver, selvom partiet ikke bliver så stort som sidst formentlig, så bliver det klart storebror, og så har vi succeshistorien Dansk Folkeparti, der vil måske lige på nær på retspolitikken det stik modsatte af, hvad I vil på den økonomiske politik. Hvad er det, der får dig til at tro, at du kan få ben til jorden i den sammenhæng der? Det er da også derfor, jeg siger, at det kommer an på for et grundlag, der skal være i regering. Det kan også være, at vi får en Venstre-DF-regering. Altså, man kan forestille sig mange scenarier. Jeg har det sådan, at det, jeg er sat i verden for lige nu i hvert fald, det er at sikre de konservative, dem, der stemmer konservativt, at de får mest mulig indflydelse, og jeg får mest mulig konservativ politik igennem. Og sker det inden for eller uden for en regering, det kommer an på, hvor vi kan få mest igennem. Det må vi jo bare se på. Altså, der er på blå side er der jo to store partier og to mindre partier. Og man skal kunne tælle til 90, og det kan jo rykke meget i indflydelse. Jeg anerkender fuldstændig, at vi har Dansk Folkeparti, der bliver rigtig stort. Og så må vi se, om de så vil tage regeringsansvaret. Det skal de jo gå op med sig selv. Og nu kommer du selv lidt ind på det, i hvert fald indirekte. Det fjerde parti på den blå side, Liberal Alliance, som jo i hvert fald et langt stykke hen ad vejen har mange af de samme budskaber, som I har, ikke mindst på skattepolitik, på den økonomiske politik. Ja, og Dansk Folkeparti har så mange af de samme budskaber, som I har, på værdipolitik og udlændingepolitikken. Hvis man var lidt skarp, så ville man måske antyde, at det gør sådan set det konservative folk på en lille smule overflødigt. Nej, hvis man var lidt skarp, så ville man stemme konservativt, for så får man hele pakken, og ikke kun halvdelen af den. Men hvad er det, der gør, at du tror, at I kan få noget igennem med en tilslutning på 4%, 5%? På at kigge på det radikale Venstre igennem årene. De er jo store nu i forhold til, hvad de sådan historisk har været, i hvert fald mange gange, hvor de har siddet i regeringen eller har været støtteparti. De har da fået rigtig meget politik igennem, vil jeg nok mene, uden at være et stort parti. Det kommer alt på, hvordan mandaterne falder. Og det er selvfølgelig også derfor, at jeg sådan er lidt afventende med det her. Men det nye i min melding i forhold til, hvad tidligere konservative ledere har sagt, det er, at for os er det jo ikke givet, at vi skal sidde i en regering. Det skal vi kun gøre, hvis det giver mening. Og så ved jeg godt, der er nogen, og det er fordi,
sådan i den politiske verden er der mange, der svært ved at forholde sig til det. Så er der mange, der siger, jamen, I går alligevel med, når det kommer til stykket. Ja. Og så siger jeg bare, og det hører vi, og det ser vi selv, så fordi man ikke har talt med mig, fordi så tager man fejl, og så kender man mig ikke ret godt. Fordi jeg føler et meget stærkt ansvar over for den opgave, jeg har fået i det parti, jeg står i spidsen for. Hvad er mest sandsynligt, at vi ser, altså i tilfælde af borgerligt flertal, at vi ser det konservative folkeparti i regeringen eller uden for regeringen? Jeg tror, der er lige stor sandsynlighed for det ene eller andet. Det kommer fuldstændig an på den politik, der skal føres. Men det er jo også, kan man vist roligt sige, noget af en forandring fra sidst, hvor vi jo hele tiden fik at vide af dine forgængere i embedet, at borgerligt flertal, det ville betyde en videreførelse af VK-regeringen. Ja, men nu sidder vi jo ikke i en VK-regering i dag. Nej. Nu er vi i opposition. Ja. Vi har 8 mandater. Og det, der er vigtigt for mig, det er at styrke det konservative Folkeparti mest muligt, og få mest mulig indflydelse på det samfund, vi lever i. Det skal så enten være en regering eller udenfor. Det kommer an på politikken, og det kommer selvfølgelig an på, hvordan mandaterne falder. Har du snakket med Lars Løkke Rasmussen om det her scenariet efter valget? Det er ikke det, vi sådan bruger allermest tid på at drøfte lige i øjeblikket, fordi vi drøfter jo tingene. De 4 partier mødes jo ofte. Og drifter tingene, men det er jo sådan, hvad dagligdags politik. Vi sidder ikke på nuværende tidspunkt og snakker regeringsgrundlag. Og du har ikke over for Lars Løkke sagt, altså Lars, hør nu her, der er lige nogle smertepunkter for det konservative Folkeparti, ting vi skal have opfyldt. Jamen der kommer vi jo til. Ja. Altså, nu er det ham, der er statsministerkandidaten. Så han har jo serveretten. Ja, ja. Og så skal jeg nok få afleveret de budskaber, jeg skal aflevere på rette tid og sted. Hvad tænker du om statsministerkandidaten Lars Løkke Rasmussen? Det er jo ikke nogen hemmelighed, at ham, som du så, hvis du går med i en regering, skal have som din chef og som statsminister, har haft visse udfordringer på det seneste. Hvad gør du dig af overvejelse om det? Jeg gør mig den overvejelse, at vi har hele tiden sagt, at vi peger på Venstres formand som statsminister. Og nu er det Lars Løkke Rasmussen. Og så er det... Lige ved at sige, at det er mangel af alternativ. Nej. Fordi det er det ikke. Det er, fordi Venstre er det store parti, altså i VK. Og vi har bare meldt klart ud, at det vil være mærkeligt andet, end at vi peger på Venstres formand, og det er Lars Løkke. Så synes jeg ikke, man skal tage fra Lars Løkke, uanset de mange skriverier, der har været, at han er stærk politisk håndværker. Altså det er jo ikke, fordi manden ikke kan begå sig politisk. Og det er det, jeg forholder mig til. Altså alt det der andet og personlige forhold, der har været beskrevet, det er bare ikke noget, jeg skal forholde mig til. Og det kan hver menneske tænke om, hvad de vil, men det vil jeg sådan set ikke. Søren Pape, under sidste valgkamp vagte det en vis opmærksomhed, at din forgænger Lars Barfod lavede sådan en tilnærmelse til den radikale Margrethe Vestager. Man kan så diskutere, om ikke Vestager fik mere ud af det end, end bare... Er du enig i det? Det må man sige. Ja, godt. Jamen, er der et eller andet i den akse, altså hen over midten, væk fra blå blok, ikke om end ikke over mod det røde, men altså sådan en eller anden den der midterakse, som du kunne se nogle perspektiver i? Altså, hvis der ligger i dit spørgsmål, om vi gentager det der håndtryk, der har været talt til mig om, så kan jeg i hvert fald sige til dig, at det kommer ikke til at ske. Det vil du ikke have gjort. Nej, fordi jeg tror, at når man har valgkamp, så handler det om, at hvis man laver noget nyt, så skal man kunne nå at forklare vælgerne, hvorfor man gør det. Og det er svært at nå i en valgkamp. Så det dummede Barfod så simpelthen? Jamen han tog det kan man først se bagefter. Ja. For jeg ved godt, hvad hans intention var, og det var sådan set. Men nu har du så det privilegium, du kan sige tilbage på det. Ja, lys, er det dummede han sig så? Men altså eftersom vi tabte 10 mandater, så er det klart, jeg tror han er træt af det i dag, hvis du spørger ham. Men det kan jeg så helt sige, det er et politiker, ja, vi lige har fået her, ikke? men fordi det, jeg synes, der er væsentligt i forhold til radikale, det er, at når vi taler økonomisk politik, så kan det konservative Folkeparti og Radikale Venstre jo finde hinanden på en lang række områder. Ja. Taler vi værdipolitik, så er der noget længere mellem snapsen, ikke? Jo. Så der er der... Jeg har jo også den der tilgang til det, og det er selvfølgelig, fordi jeg er rundet af det kommunalpolitiske. Jeg har den tilgang til det, at jeg synes jo sådan set, det er rigtig godt, når partierne finder hinanden på tværs. Altså jeg synes, reformer og det, der sådan er
gennembrydende for det danske samfund, det har godt af, hvis det har en bred forankring. Men tilsiger det netop ikke det, at du godt kan lide det der på kryds og på tværs, og så går man til den ene side, går man til den anden side. Tilsiger det ikke netop en rolle for det konservative Folkeparti som en slags, skal vi kalde det, fri fugl, ikke bundet af et regeringssamarbejde? Det er vel alt andet lige vanskeligere at indtage den rolle, du sådan lidt begejstret beskriver det, hvis du sidder og er bundet af de forpligtelser, der nogle gange giver at være i en regering. Ja, selvfølgelig. Det er jo plusser og minuser, man skal gå op med sig selv, når man ser, hvad det er for en politik, regeringen skal føre. Så skal man gå op med sig selv. Vil det være bedst at være en del af, eller er det bedre at stå udenfor? Det kommer helt an på, hvad der kommer til at stå i det regeringsgrundlag. Er det ikke sådan, hvis vi lige vender tilbage til den regeringsdeltagelse, at de seneste 15 år i politik har to skrækeksempler på, hvor dyrt det er at gå med i regeringen? Det ene er det konservative Folkeparti, det andet er Socialistisk Folkeparti. Jo, det er fuldstændig rigtigt. Og du vil ikke alligevel udelukke muligheden for, at du gør det igen? Nej, fordi du kan også gå, altså der er også partier, der kan klare sig godt i en regering. Ja. Jeg tror, det handler meget om, hvordan du er forberedt på det, og hvad politik kan du få igennem. Ja. Det kræver selvfølgelig, det er klart, hvis man går ind og siger, nu skal vi have det her igennem, og man så ikke kan levere det. Derfor så går det jo ikke. Det er klart, hvis vi signer ind på en regering, så skal vi jo også være sikre på, at det regeringsgrundlag er der opbakning til. Det er jo ikke noget, hvis du har et stort Dansk Folkeparti og Liberal Alliance i en tænkt situation, der siger, det kan I bare glemme. Mm. Så giver det jo ingen mening. Men du har tænkt dig, altså i et kommende, jeg ved ikke, om vi skal op i et sort tårn, ligesom de var i et eller andet sted. Mm. Altså der har du tænkt dig at være manden, der står fast og siger, her til jer ikke længere, ellers kan I have det så godt. Er det rigtigt forstået? Jeg synes, at hvert parti må komme med det, der er vigtigt for en. Og det vil jeg selvfølgelig også gøre. Hvornår tror du, vi får valget? Jeg tror, man på meningsmålingerne. Ja. Og hvis de sådan arter sig, set fra statsministerens synspunkt, så får vi det i maj. Og er du formand for det konservative Folkeparti efter sommerferien? Ja, det er jeg. Nå, men jeg spørger jo, fordi altså, der var dem, der ville sige, at du overtager et håndværkertilbud. Og, ja. hvis ikke du bare ligesom kan fremvise en vis forbedring, så var det måske en anden, der skulle ind over. Jeg tror, du skal lede længe efter en partiformand, der har haft den opbakning, jeg har i vores bagland lige nu. Okay. Og jeg tror, det handler om, alle folk ved godt, at det her det er alvor. Last call. Man har taget en... det er så stærkt. Ja. Man har taget en partileder uden for folketingsgruppen. Det er jo fordi, folk vil have, at det her skal lykkes. Så jeg tror, at... jeg tror ikke, der sådan står folk om hjørnet med knivene klar til at mene, at jeg skal lave noget andet. Heller ikke, hvis du ikke selv bliver valgt ind? Jamen, det har jeg jo selv sagt. Hvis jeg ikke bliver valgt, så skal jeg jo bare stoppe med det her lige med det samme, så er jeg jo ikke den rigtige. Okay. Så den stopklods er der trods alt. Ja. Altså, at hvis ikke du bliver valgt ind, så vi skal... Nå jo, men altså, jeg forstod dig jo før sådan, at større var problemet ikke, at du ikke var medlem af Folketinget. Det er, fordi jeg bliver spurgt. Nej, men jeg har da sådan... En ting er, jeg er blevet leder af partiet og formand for det, indtil et valg, og så skal jeg selvfølgelig i Folketinget. Ja, ja. Og det er også det, jeg så siger, det føler jeg mig fuldstændig overbevist om, at de midt- og vestjyske vælgere, de også giver mig en plads der. Men kan du huske den der scene på Christiansborg, jeg tror, der var i 98-valget, hvor der er en journalist, der går hen til Per Stig Møller og siger, det er ikke engang sikkert, at du kommer ind. Han bliver jo fuldstændig hvid i hovedet, fordi det var jo en realistisk scenarie på det tidspunkt. Men han kom ind. Ja, han kom ind med lodder og trisser, som jeg husker det. Altså, jo, han kom ind. Nå, det er fremtiden, og det valg har vi svaret på. På det seneste tidspunkt i hvert fald til september. Lad os lige her, inden vi skal runde af, snakke lidt om personen Søren Pape, som jo ikke særlig mange danskere kender. Hvem er du? Hvem er jeg? Ja. Jeg er en helt almindelig gut fra det midtjyske, som jeg siger har været på arbejdsmarkedet, har prøvet at smøre madpakken selv. Har været både i den private og den offentlige sektor, har været lærer, har været ungdomsskoleleder, er udlært på Grundfos i sin tid, har været speditør, har altid været engageret i politik, samfundsforhold, fordi jeg synes, det er så spændende. Kommer ikke ud af en udpræget politisk familie, men der har altid været diskuteret meget i vores hjem og sådan, i familiesammenkomsterne. Jo, jeg har set, at du sådan i flere sammenhænge har slået på den der evne, nogen vil sige jyske evne, til at kalde en spade for en spade. Og sådan, det skal ikke være så indviklet, det skal ikke være så fint alt sammen.
Og i den forbindelse har jeg set dig sammenlignet med Venstres Søren Gade. Hvad siger du til den sammenligning? I ligner også hinanden en lille smule. Ja, det er nogen, der siger. Efter jeg har fået det her job, der har jeg taget lidt for mange kilo på igen. Det må jeg. Ja, han har tabt sig. Ja, så ligner vi hinanden fornuftigt. Jeg havde også lige tabt mig 25 kilo. Men så får man det her job, og jeg siger bare, det er jo, du spiser jo aldrig regelmæssigt. Nej. Og det er sådan lige med at få en rytme i det. Ja, ja. Du men ved det godt, der er træningscenter på Christiansborg, ikke? Det ligger på tredje sal. Jeg synes bare, det er så kedeligt, det halv kunne være nok. Okay. Jeg vil hellere løbe efter en bold eller et eller andet. Okay. Nej, det er jo rigtigt. Altså, der er flere, der har sagt, at vi har lidt samme stil, ligner hinanden lidt. Jamen, det er der ikke noget. Det synes jeg da kun er fint, hvis folk synes det. Jamen, vi er så bange for nogle gange, hvad ord vi siger, fordi den helt store forskel fra at gå fra lokalpolitik til landspolitik, det er, hvis jeg nu skal være meget firkantet. Lokalt, der skrev avisen, hvad jeg mente. Nationalt, der er det tit, kan du afvise at, og kunne du sige, og som, eller der, eller skal, eller bør. Der måler vi på den fine vægt. Ja. Og så, og det gør og så er der alle dem, der siger, at det Søren Pape i virkeligheden mener, er ja, sådan og sådan. Og, sådan ja. Og så er der jo det, der sker nogle gange med politikere, at så kommer de til at kalde en spade for et jordopgravningsinstrument. I stedet for i deres retorik. Ja. Og det er det, der er noget rod. Ja. Og vi skal jo tale folk, sprog, folk forstår. Ja. Nogen de tror så, at de er super meget dygtigere, hvis de kan bruge nogle fine ord. Og ja, det gør jeg ikke. Ja, ja. Jeg kan huske, at jeg havde engang en sekretær, som gerne ville kaldes frontdesk manager. Det er lidt det samme, ikke? Jo, altså, helt præcis. Det skal være vældig. Men så er du også, og nu kalder jeg en spade for en spade, så er du også homoseksuel. Ja. Hvorfor? Og det siger jeg, fordi det ved jeg, fordi det har du selv fortalt. Hvorfor skal jeg have det at vide? Det synes jeg så heller ikke, du skulle have at vide. Okay. Men det har jeg jo fortalt, fordi samme dag, jeg holdt pressemøde og fortalte, at jeg var ny leder af partiet, så sker der det, at så har man jo interviewløbet eftermiddag med alle medier. Og allerede der er der nogle journalister, der sådan meget direkte faktisk spørger til de personlige forhold. Ja. Så siger jeg, at det vil jeg slet ikke diskutere af min personlige forhold. Så går der en dags tid mere, tror jeg, og så får vores pressetjeneste, presseafdeling, henvendelser fra nogle medier, der siger, vi kan dokumentere det, vi ved det rigtigt, og hvis han ikke selv går ud med det, så skriver vi det. Så havde vi en drøftelse af, skal vi sige, det kan de bare skrive, eller skal man komme tingene i forkøbet? Og så valgte jeg at sige, jamen, så vil jeg hellere selv give min egen udlægning af tingene. Og kontaktede så Svane, og hun skrev så... Elisabeth Svane, ja. på Fyns Stiftstidende. Ja. Og hun skrev så en portrætartikel, personlig artikel, hvor det her så var flettet ind i det. Og det var det, og det kom jeg frem om aftenen. Så næste dag, så kunne jeg jo se på spisesedlerne, at Ekstrabladet, et stort billede af mig, hvor der står der, jeg er homo. Ja. Som om det var noget, jeg havde brug for at melde ud. Ja. Og det er det jo ikke, fordi ja, det er jeg. Men jeg er homo, det går også flot ind på en Ekstrablads forside. Ja, det gør det. Men det er jo ikke, fordi jeg har jo ikke et behov. Jeg har jo ikke et behov for at fortælle hele kongeriget om det. Jeg kan bare konstatere, når nu man vil skrive om det alligevel, så kan jeg lige så godt selv gå ud og sige det, fordi jeg synes jo ikke, det er odiøst eller et problem eller noget som helst. Og det skal jeg være den sidste til at antyde, at det er. Men jeg vil alligevel gerne holde lidt fast i det, fordi du repræsenterer jo et parti, hvor man måske vil sige, at der er en større vægt sådan på klassiske værdier og traditioner og sådan noget, end i så mange andre partier. Og en ting er, at du ikke synes, det er et problem, men har tanken strejfet dig, at der kunne sidde folk i det konservative folkeparti, potentielle konservative vælgere, der egentlig synes, det er noget rod? Ja, det er den tanke, der strejfede mig. Ja. Og så er det, at jeg bagefter skynder mig at tænke, nå ja, vi lever ikke i middelalderen, Nej. Vi lever i 2014 på det tidspunkt. Ja, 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 ja. Hvor jeg bare... Og det er også det, jeg har oplevet efterfølgende. Altså, jeg må bare sige, at jeg har fået så mange henvendelser. Ja. De fleste folk er ligeglade. Altså, de går ikke op i det. Nej. Og nogen, der de fleste... Jeg har haft to henvendelser, der har været sådan af, vil jeg sige, negativ karakter. Hvor den ene, synes jeg, var lidt grov. Det var sådan en meget religiøs mail, jeg fik. Og mit svar til ham var bare, at jeg takker Gud for, at jeg ikke er som dig. Og så med venlig hilsen. Og ellers så har folk været utrolig mødekommende. Det, der faktisk gør, at jeg tænker ved mig selv, det var nu meget godt, vi fik den snak. Det var, at der var en ung mand,
18 år, der skrev til mig og sagde, det er godt sket, du er træt af det her, og du ikke synes, det er vedrører alle. Men for mig, der ikke er ude endnu, så er det godt, der er sådan nogen som dig. Og så gik der et par måneder, og så skrev jeg til ham igen, og sagde, du skrev til mig sådan og sådan og sådan, hvordan går det? Og jeg skrev til ham på det tidspunkt, få det klaret, få det sagt, du vil opleve, alle synes det. Så skrev han tilbage, ja, det går så godt, og alle, der er ingen problemer, folk synes bare, det er cool, og så videre, og så videre. Og derfor har jeg, så er det fint nok, men du har da ret i, at man har nok ikke forventet, at det første parti, der skulle have en homoseksuel leder, var det Konservative Folkeparti. Nej. Det stod nok ikke i kortene. Det stod ikke skrevet så mange steder. Men jeg har det også sådan, altså, det er jo den politiske holdning, jeg har. Ja. Og vores seksualitet vælger vi jo ikke selv. Nej. Er det jo ikke sådan, at man vågner op en dag og siger, at det kunne være meget sjovt på homoseksuel dag. Altså, det er jo sådan. Men, løber du ikke den risiko ved at være så, hvad skal man sige, åben omkring det, at du som relativt ubeskrevet politisk blad risikerer at blive ham, som er mere kendt for at være homo, end for hvad det er, hans tre politiske hovedbudskaber er? Jo, men det var derfor, vi skulle have hævet plasteret af i begyndelsen. Og så skulle vi have alle skriverierne om det i begyndelsen. Hvis du læser aviserne i dag, og den politiske dagsorden, så er det jo ikke det. Nu snakker vi om det her i slutningen af et program, men ellers så fylder det jo ikke på samme måde længere. Altså, det er jo bare naturligt, og det er klart, du har jo en kæreste, som snart flytter hertil. Han bor i udlandet, er det sådan? Ja, det gør han. Han bor i Spanien, er spansk statsborger, men oprindeligt fra den Dominikanske Republik. Okay. Det er på alle måder jo. Han har en anden religion end mig, og han ser anderledes ud end sådan lige flertallet af danskerne gør. Jeg ved ikke, hvem Poul Schlüter er. For det har vi jo snakket om. Det har vi jo talt om. Okay, det var en af de hårde samtaler. Det har faktisk været. Han har jo politik tæt inde på, hans onkel er præsident i hjemlandet. Okay. Og hans far har været i et andet parti, godt nok. Ja. Men så han kan godt forstå de der politiske. Vi har selvfølgelig diskussion om, hvad der optager os politisk på de her brede grader. Mm. For det er selvfølgelig et andet dagsorden i Mellem- og Sydamerika, som han har været vant til at forholde til. Så det er jo meget sjovt at have nogle gode diskussioner. Som Pape, det har været en fornøjelse at have dig på besøg. Held og lykke i din. Ja, det bliver jo din første valgkamp, når den så ender med at komme. Tak skal du have. Tak. Det løfte holdt heller ikke stik. Det er jo ikke korrekt. Ingen svar. Det, jeg er rigtig tilfreds med, det er, at vi har taget fast. De her debatter, det er jo, hvornår højdepunkterne ikke stiger sammen med de årlige lønninger. Har lavet det arbejde, som den er blevet pålagt at lave. Uddannet arbejdskraft, at der er veje at køre på osv. Det har man det. Afgreningskammer. Jeg bliver lidt utryg og tænker, det er jeg ikke sikker på, at jeg har lyst til at blive nyere. Mødet er hævet.